Er det mod B, bare hold den ind, til vi rammer sejlet, eller hvad? Okay. Så vi løber side om side, alle sammen, alle tre, og vi bare skyder. Bare om. God gang, hvis vi var ligesom i 1-6, man bare om på hinanden alle sammen, man bare lave tanken. Bare lave crab walk, bare ligesom bare kommer. Ja, crab walker, kom så. Er I klar? Kom. Jeg ved! Det er mit Teddy! Det er altid mig! Ja, det er det sgu. Der er på ham, mand. Nice crab walk. Åh! Oh! Det er en headshot. Aww. Oh.